Det, at vi har årstider på jordkloden, er på grund af jordens hældning på de 23 grader. Hvis vi ser jorden, den blå her, der hælder, kan vi se et lille bitte kryds, som symboliserer Danmark. Hvis vi lægger mærke til, hvis vi tager fat i den, og kører den herop til vinter, kan vi se, at Danmark, eller jorden, hælder, den nordlige halvkugle, hælder væk fra solen. Dermed bliver jordens stråler, som vi også ser i billedet her, fordelt over et større areal på den nordlige halvkugle, og dermed er det koldere på den nordlige halvkugle. Hvis vi tager ned til sommer hernede, så kan vi se, at Danmark hælder ind, eller den nordlige halvkugle hælder ind mod solen. Og dermed kommer solens stråler lidt mere direkte ind, som vi også ser her. Derfor kan det også se ud som om, og derfor ser det også ud til, at jorden står højere på himlen der, som vi ser, i forhold til herover. Der står den meget lavt på himlen om vinteren. Grunden til, at dagene er længere og kortere sommer og vinter, er igen på grund af hældningen. Hvis vi ser her, så er det tidsrum, hvor den nordlige halvkugle bliver belyst af solens stråler, kortere om vinteren på grund af, at den hælder væk fra, ligesom den om sommeren er meget længere, fordi at meget større del af den nordlige halvkugle er belyst. Hvis vi tager og giver jorden samme hældning som Venus har, nemlig 2 grader her, så vil der være en meget lille forskel på dag og nat, og der vil ikke optræde nogen årstider, da det kun er 2 grader, og den nordlige og sydlige halvkugle er belyst lige meget hele året rundt, som vi ser her ved at skrue lidt op for farten. Hvis vi derimod giver den samme hældning som Uranus, som er på 86 grader, så vil der være mørkt hele vinteren, og hele sommeren vil der være lyst på den nordlige halvkugle, og det vil helt sikkert også ændre i vores temperaturer hvert halve år.